Wow! Sluk i den lortenet igen klokken 9, mand. For helvede, mand. Jeg var lige kommet med i det. Nej. Vi skal have slukket på den timer på et tidspunkt. Det er pisse irriterende. Så skal jeg løse sammen. Hvad skal vi gøre det i aften? Vi gør det fandme i aften. Vi gør det i aften. Vi går over og nakker nøglen på kontoret, og så går vi ind og låser os ind til det rum der, hvor vi kan slå den fra. Okay? Det gør det. Skal vi nakke den nøgle, eller hvad? Jamen, henter du den, eller skal jeg? Du. Nej, Du henter. Jeg henter den. Du henter. Jeg har nøglen. Sådan. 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 Hvad for en tror du det er? Prøv den der. Ja. Fuck, man. Jeg troede lige, det ville være. Man, det er sindssygt. Lad os komme ud igen. Jeg slukker for den. Kan I sove godt, dreng? Ja. Husk lige at slukke lyset efter. Det skal vi. Ja, godnat.